Hey, Torgild! Hvorfor er du ikke ude på din lærer? Jeg gider godt på dig, Mike. Lad mig gøre det, jeg fucking har lyst til! Jeg gider godt for dig, Mike. Gør noget, jeg fucking har lyst til! Gider du ikke? Ved du hvad? Jeg kommer ikke hjem til dig. Fucking væk! Fucking væk! Gå væk med jer! Væk med jer! Det er fandme vigtigt for dig, ikke? Jeg gider ikke mere. Gå væk! Hold nu op, det er også. Så vi kan komme nu her, ikke? Nej. Vi holder det møde i morgen. Slut med dig, din skide vejleder! Ved du hvad? Kom med mig til Hestplads. Der er nogen, der kan det. Så tager vi lige en lille og roligt. Hestplads!